I bjergene uden for Lego City er en forbryder i gang med at bryde ud. Fang ham med den super seje netkaster. Vi har brug for helte til at fange ham. Brug den kraftige politi-offroader. Start jagten. Og affyr netkasteren. Se flere sæt på Lego City hjemmesiden. Spørg dine forældre først. Byggeplader og baggrund medfølger ikke.